Mange tak til Musikskolen, der lige startede med en lille sang, og jeg er faktisk ret imponeret over det, I leverer. Jeg har lige været til koncerter oppe ved jer, og det vil jeg også gerne takke for igen. Hørsholm vil begejstre, og jeg vil altså godt lige sige, man bliver noget rørt, når man får lov til at køre med selveste julemanden. Heroppe fra gågaden og ned gennem gågaden og hernede til torvet. Og så er vi så mange mennesker. Jeg er rigtig imponeret over, at det kan lade sig gøre at samle så mange mennesker til så flot en ting som i dag. Julen er hjerternes fest. Julen er den søde tid, hvor nærvær, samvær og traditioner får lov til at brede sine englevinger fuldt ud. Og hvor smilene bliver lidt bredere og hjerterummet lidt større. Traditionen tro kickstarter vi julen her i Hørsholm med tænding af julelysene. Tænding af julelysene varsler for mig, at vi sammen med vores familie og venner snart skal hygge os med juleknas, gaveindkøb og julekalender. Som borgmester er jeg stolt over, at erhvervslivet i Hørsholm støtter op om at fastholde, men også er med til at udvikle en tradition, hvor vi med tænding af julelysene siger ja tak til julens komme. Dette arrangement er for mig med til at understøtte en tradition og kultur, som skaber samhørighed og fællesskab på tværs af byen. I dag tænder vi nemlig alle julelysene i kommunens fire handelsområder, hvilket er med til at knytte byen sammen og skabe synergi mellem borgere, handlende og erhvervsliv. Jeg vil i denne forbindelse gerne takke de erhvervsdrivende bag Julie Hørsholm. I går sammen om en fælles sag og skaber nogle smukke rammer og en helhedsoplevelse, som bare gør det lidt hyggeligere at færdes i vores smukke by. Men arrangementet i dag er også et udtryk for innovation og en fælles forståelse af et samarbejde og et helhedsorienteret perspektiv på vækst er med til at skabe engagement, samhørighed og værdi i vores dejlige kommune. Så med disse ord vil jeg gerne ønske jer en dejlig julemåned, og jeg håber, at julenes lys vil skinne på jer. Jeg vil gerne være med til at tælle ned, så vi tænder julelysene sammen. Så vi tæller ned 3, 2, 1 nu. 3, 2, 1, nu! Kom her, Jacob. Nej. Ups. Det gør vi igen. Ja, vi siger tusind tak til vores friske borgmester, der har været... I skal lige høre efter. Der er nu været med til at få lys over byen. Kan de ikke høre noget? Så prøver jeg at tale lige så højt som borgmesteren. Det kan ikke lade sig gøre. Men vi siger i hvert fald mange tak, borgmester, for at du bliver med i den her seance.